Hej, velkommen. I dag er det lige en lille unboxing-video, fordi at jeg har fødselsdag, og jeg har fået en gave, og jeg vil gerne unboxe den. The first Noel the angel did say was to certain poor shepherds in fields as they lay, in fields where they lay keeping their sheep on a cold winter's night that was so deep. Vi har det her normale, klassiske dobbeltspil, hvor det er lilla, tror jeg nok, lilla eller gul. Men jeg elsker Harry Potter, og derfor så har jeg ønsket mig et Harry Potter. Og så heldig har jeg været at få det i fødselsdagsgave i dag. Så nu vil jeg unboxe det her dobbelt med Harry Potter. Så kom igen. Lad os lige få pakket den op her. Kan vi se, om vi kan få alt det her plastik. Hey. Jeg ved ikke, om I kender dobbelt, men det er et super sjovt spil og rimelig enkelt. Og mega godt, som hvis du sådan er på farm. Vi har det helt klassiske, og selv min 4-årige kan bruge finde ud af det. Hun bruger også noget, der nummer 3. Det er rimelig enkelt, men det kommer i sådan en lille metalbøtte her, så det er super nemt også at have med på farm. Og som sagt er det her med Harry Potter, så derfor er tingene ind i spillet Harry Potter-genre. Nu har jeg jo ikke set det før. Så derfor ved jeg ikke helt, hvad det er for noget. Men, nu skal vi lige se, om vi kan få det af her. Sådan der. Men det spillet går ud på, det er simpelthen, at man lægger bunken med kort. Og så trækker man de to øverste, helt vilkårlige kort her. Vender dem om, og så gælder det om for den... hvor mange man nu er, at finde de to symboler, der er ens. Og der er altid to ens symboler på hver kort, og det er altid vilkårligt, hvilke nogen det er. Så på denne her, skal jeg se, om jeg kan se det, når det nu er på hovedet her. Det er den der pokalen. Flammernes pokal, for den er lige der også. Så den er lille der, og den er stor der. Så på de her to er det flammernes pokal, der er ens. Og så er der jo en lille... Så det her, det er jo Malfoy, og der er nogle våbenskjold, og der er Hedvig, og der er en slange for sådan, ja. Her er Harry Potter, og så det her, det er Hagrid, og nøglen, jeg ved ikke, om I kan huske den der, hvor han skal op og flyve, tror jeg, til den første, de vise sten, hvor han skal op og fange nøglen. Så er der en mønt her, The Bank of Gringoff. Gringoff, det er mønterne. Og så er der en phoenix. Og så er der den der fugl, eller ikke fugl, den der plante, der skriger. Så der er simpelthen alle de her kort her, med alle mulige forskellige ting fra Harry Potter. Og det glæder jeg mig simpelthen så meget til, at vi skal spille. Og jeg er så glad for, at jeg fik det. Så ja, det her, det er simpelthen Harry Potter Double. Hvis du ikke kender det, så skynd dig at få det, fordi det er simpelthen et super godt spil til at have med på farten og bare til at lege med. Vi elsker det. Men tak fordi I så med. Tak fordi I ønskede mig tillykke med fødselsdagen. Og jeg glæder mig til at se jer næste gang. Vi ses. Husk at give et like og abonner også lige på kanalen. Hej!